Hey YouTube, i dag der spiller jeg SMP med dem her, og så resten af enden, sådan set. I morgen skulle jeg først begynde at optage nu, det på grund af, jeg lavede et par fejl, der jeg skulle over først optage, så skulle jeg tage det, og ja, sådan skal jeg går ud og skaffe træ. Nej, ingen så noget. Nej, kun mig. Du har ingen beviser, næsten. Måske må jeg dele mig selv, for at det ikke skal sende fejl igen. Nå. Det går egentlig meget godt det her indtil videre. Ja, jeg går rundt og fælder træ lige nu. Ja, men vi har faktisk nogle økser her til dig, hvis det er. Ja, du skal bare passe lidt på derude, fordi... Fucking hardcore derude. Her, Ja. så skulle det lidt svært til dig. Zombie skal sådan 3 liv på Anka som sådan et slag. Ja. Ankas, ikke for at være sådan imod, du gav mig et svær, men min økse, den skader altså 2 liv mere. Ja, men din økse er til fældtræer med. Så må jeg kæmpe med den. Jo, men så skal vi bare bruge mere sten og sådan noget. Men den bruger kun 2 slag på en creeper, come on. Okay, men så gør det. Nå, okay, det var til. Jeg går her i... Nå, det var til en player. Men vi skal lige... Hvordan sikrer vi os mod raid? Med raid, hvad mener du? Altså, vi skal gå rundt og dræbe hinanden og så videre, sådan noget med tøj. Det gør vi ikke. De begynder ikke før om lang tid. Jeg fjerner altså vores dør nu. Ja. Nej, ved du hvad den. Men kan vi ikke gøre noget underjordisk space? Jo, men det er det, vi er i gang med. Ja. Vi skal bare lige ind, og det er jo nat, så... Nu skal vi have fat i noget seeds. Ja, find noget seeds. Alt det her, der skal ødelægges. Vi skal have fundet en masse seeds. Ja, jeg er allerede i gang. Alternativ madkilder. Fuck, det lyder. Fanden, vi går ind foran mig. Undskyld selv. Jeg fjerner ikke nogen flere træer. Og som sagt, så finder jeg mad. Skal jeg så bare bygge basen op? Jeg har lige fundet en enderman. Det gør, at jeg løber langt. Vi skal have en enderpad. Jeg vil have en. Ja, okay, vi har en enderpad. Alle de skeletter, vi kan finde, fordi at, vi skal bruge deres... Det er skadet på mig, det shit. Ikke grisen. Hvorfor? Okay. Vi skal jo bruge grisen. Nej, vi har ingen gulerødder. Fuck det, dræb grisen. Der er en enderman lige der, skal vi flægte den? Ja. Men alle de skeletter, I kan finde, dem skal dræbe, fordi at vi skal bruge bone meal. Til at lave træer, eller hvad? Så vi kan lave trappen? Nej, til at lave... Farm. Nej, ja, farm. Wow, jeg har et halvt HP. Fuck, man. Har du et halvt HP? Jeg har et halvt HP nu. Okay, eller jeg beskytter dig. Jeg er ramt af sådan en creeper, der ikke kunne springe i luften, åbenbart. Okay, jeg er lige nær ved at brænde en creeper, men den ramte skelet, så det du har dræbt. Okay, jeg skal have en hel masse String til hvad? til at lave en fiskestang, og så kan jeg fiske noget mad. Det er rigtigt, ja. Der er en spider lige oppe lidt deroppe. Okay, Jeg har fået en bue og et skelet. Okay, jeg går ind og laver en fiskestang. Ja, jeg æder lige noget af vores mad, så jeg kan få HP igen. Ankas, vil du have en bue? Ja. Nej, jeg skal ikke bruge en bue, jeg er ved at lave huset. Ja. Jeg kommer med en masse træ. Jeg gider seriøst ikke tabe over Lorenzo, det vil være sådan noget. Med underjordisk med, jeg nu egentlig ved at grave en masse blok ned, og så... Ja, men det bliver det også, men for fanden, altså, vi skal jo starte ud et eller andet sted, ikke? Altså. Men jeg tænker, kan vi ikke lave det under vand, sådan, så man kan gå ned igennem vandet for at komme ned, fordi så kan vi lave en elevator, for folk ikke kan se. Stadig, jeg vil ned under jorden, før jeg begynder på alt det der med udtænkt Jeg går lige ud og fisker lidt. Det tager 1000 år. Ja, mit største problem lige nu er faktisk bare, at vi mangler kul, eller det er ikke kul, vi mangler det jern, vi mangler, ja, men... Ja, jeg har fundet kul, så det er nok jern. Jeg fik ikke med. Der vil Lorenzo lige røre, der ellers var han den bedste ejer. Men... fuck, jeg har glemt at sætte tid på med, hvor langt jeg optager. Jeg tror, jeg optager 5 minutter endnu, og så stopper jeg. Hvorfor? På grund af, ellers skal det være, at jeg kommer over grænsen. Jeg var faktisk lige nødt til at skrive noget til Lorenzo, fordi jeg kan ikke uploade 15 minutter før uden af min net, det er bare lige pludselig crasher. Wow. Ja, vi skulle opgradere vores net, men inden vi skulle opgradere det, de har simpelthen været så dårlige, så selvom jeg har fået en hel uge til det, så det bare sådan, nej, det...
Har vi husker lige en dag til, ikke? Og så videre. Så vi har stadig ikke fået det opgraderet. Nå. Nå, men jeg går efter at ramme diamantniveau. Er det okay? Så bliver det her sådan et falsk hus. Hvis I dræber en masse creeper, så kan vi også lave TNT-fælder. Hvis man kan placere. Det tror jeg ikke, vi kan placere, men vi kan prøve. Okay, jeg har allerede fundet en grotte. Ja, Og jeg har faktisk det meste af vores træ med hernede. det er lige meget. Jeg har også rimelig meget på mig. Så det er okay. Der er i hvert fald masser af kul hernede. Jeg er ikke lige Men der er Noah, der han fatter bare ikke en skid. Hvad nu? Han bliver bare ved med at skrive, selvom vi gerne vil lave en video og sådan noget. Det har de også sagt til ham. Jeg har lige fundet et hul, så jeg kan se på, hvem har lavet. Det var min gang. Glem det. Creeper. Fuck, men jeg er level 200 mining. Jeg kan faktisk få dobbelt på de der diamanter, der vi finder. Hvis vi finder nogen. Ja, Hvis vi finder nogen. det gør vi sgu. Må jeg godt lave planks ud af alt mit wood? 20 blocks fra inde på diamond. Jeg har fået en rabbit foot. Kan vi bruge den senere, når vi skal til at begynde at lave PvP? Vi kan lave potions. Ja. Der tror jeg bare ikke rigtig, man kan bruge til noget andet end at fylde andres inventory. Jeg lavede bare sådan, at den giver mig held. Hver gang jeg finder et eller andet specielt, så siger jeg, det er på grund af min fod. Må jeg låne den? Jeg skal finde diamanter. Det kunne faktisk være fedt, hvis jeg gjorde sådan, så man fik held af det. Men held i Minecraft der er alle blocks allerede placeret. Ja. Så held eksisterer jo egentlig ikke. Jo, held er en creeper, de venter lidt med at eksplodere, sådan så kommer væk og så videre. Ja, det kunne også være sådan noget med, det gav dobbelt drop og sådan noget. Like, ligesom Fortune det gør. Ja, og så smækker du et monster med den, og så får ekstra drops. 1000 drops, zombie. Jeg var nok lige lukket på Server has been deleted. Oh shit. Okay, jeg begynder at få lag spike. Hvor meget kul fandt du, Ankas? Rigtig meget, hvorfor? Jeg har nemlig også fundet 25. Jeg har fundet Nej, fuck. 46. Jeg har lige fundet lapis. Hvor fanden er du henne? Nede i en grotte. What? Why? How did you end up down there? Det er på grund af, at der var noget, der lignede en trappe, så jeg tjekke, hvor den førte hen, og nu er jeg hernede. Nu er det ikke sådan en meget normal vej. Jo. Oh my god, mere fucking kul. Jeg kan ikke mere kul. Jeg vil finde noget jern nu. What's your name? That's what I think. Ej, Lorenzo har fundet diamond. Nej. Sådan cheater sig til. Vi ser hans video og tjekker. Jeg tror altså ikke, han er en cheater på YouTube. Han har ikke en skid fundet diamond ud, ellers det er i hvert fald dumt, hvis han allerede lyder efter diamonds. Eller guys, nej det er jeg har sgu også fundet diamond lige om lidt. Du har fundet diamond lige om lidt? Jeg er nede på niveauet, jeg finder alle mulige rich. Og han er noget, han bliver bare ved med at... Han smiger Lorenzo og alt muligt, og bliver ved med at sige, jeg vil gerne give dig alt det der. Jeg har fundet en abandoned mine, så hvis vi er heldige, så ligger der minecarts. Dem kan vi bruge senere. Nej, vi må ikke snige. Så bare der, hvor vi andre, vi render rundt med x-ray og alt muligt. Alle dem, der ikke filmer, de render rundt med x-ray. Prøv lige at forestille dig det. Fuck, det kunne være godt. Så næste gang, så bliver det sådan noget, alle skal... Må jeg godt låne noget kul? Ja, selvfølgelig må du det. Hvor meget vil du have i det hele? Det er sådan set lige meget. Jeg skal bare bruge noget kul. Jeg er på vej op i en abandoned mine her. Der er rimelig mange creeper og edderkopper og sådan. Det ved jeg godt, det er derfor, jeg har taget med trofaste svær med. Hey, vi har forresten mine rails her. Nå, jeg stopper lige den her